Skal du have den, eller hvad? Tag den selv igen. Hvordan åbner jeg den? Kan du ikke se manden? Han er sgu da ikke interesseret i sådan noget lort der. Vil du have mine piller, eller hvad? Oh my god. Hvad for nogle piller? Så får du en pille mere. Værsgo. Det skal Svend. Hvem er Svend? Svend? Det er ham med, ham med lofferen. Det er ikke Møller. Jo, han hedder Møller. Svend Møller. Møller. Hæ? Du var bare dreng regnet 10.000. 10? What? Ja, han har mange ting, hva'? Møller, det går godt i firmaet. Hva'? Lige købt en bil til næsten 2 millioner. Hvad render du at lave? Altså, jeg har lige betalt ham der 50.000. Eller endnu, men 50.000 får man privat. Det må du da også gerne give mig. Nej. Han manglede. Hvad, han manglede en arbe. Han var ikke en stor, men vi har en arbe. Og så sagde jeg, indtil klokken er 8, der betaler 50.000. Det er fordi, jeg skal til face det her. Det hele district just skal til face det her klokken 8. Og så skal jeg bruge en scratch for ind til fast 3. Jet, hun er bag. Så til aktionen klokken 8:30. Op ved... At, hvor holder han det egentlig henne? Gallerede, holder han det nede på Luxury? Ja. Hva? Hvorfor holder de det ikke op ved fucking Ribus sted? Det er da kedeligt. Ej, det lytter jeg. Det kan være, at du også skal til at spare lidt op, Møller. Hva? Tilbage. Fredag den 25. der holder vi... der smider vi sgu nogle biler ud. Altså, det vil jeg. Hvor skal jeg køre? Altså, vi er oppe i hvert fald millionbeløb. Nå, lidt mere. Motherfuck. Hvor meget tjener du lige som fucking advokat? Ja, jeg er fucking advokat. Altså... Ja, selvfølgelig er det det. Hvorfor tror du... Fucking hvorfor tror du, at jeg skolede dig i med kidnapning? Det betød... Hvad? Kidnapning? Hvad? Hvem har kidnappet dig? Hvorfor han troede, han ved med kidnapning? Det betød... Har du fundet en IBAN nummer? Har du en telefon til den? Jeg har en telefon. Hvad er det IBAN? Yep. Tjek lige en gang. 6420. 6420. And so long. 6420. Ja. Alright. Der. Så har du forudbetalen. Der kører vi. Fik du penge? Jeg fik dem penge. Alright. Åh, hold lige vent lige. Skal lige herover til venstre. Ja. Skal lige over til derover til parkering. Ja. Jeg er lige her. Så kører vi lige til... du kender garage. Du er op ved... Op ved Pillbox. Op ved vores bilans der. Op ved Pillbox Hospital. Ja, du ved den der parkeringsplads der, hvor man kan parkere bilen. Ja, foran Pillbox. Ja, foran Pillbox. Lige ved siden af. Ja, lige ved siden af, ja. Fuck, man glider rundt. Jeg har mødt en pige, som er iskold. Iskold udenpå. Jeg har mødt en pige, som er iskold. Jeg kan dele med hele mit hold. Jeg har mødt en pige, som er iskold. Iskold udenpå. Skal du spille RP nu? Ja, lidt. Du skal op til garagen. Var det ikke her? Er det den der? Bare kom ind. I dag før. Hvad skal vi køre den her bil? Skal vi finde en finere bil? Må jeg se, hvad du har af biler? Så skal vi op til Sandia. Abor, jo. Sandia. Er det ikke den her vej? Jo. Alle, prøv at høre her. Det er alle rejfer til Sandia. Det er bare en spørgsmål om vinkelfart. Men har jeg nogensinde fortalt dig om en historie? Om Sandy, og hvordan jeg kom til Sandy. Nej, det må du meget gerne fortælle. Ja, men det kan du høre dig. Nu skal du bare høre, og nu skal du bare lytte godt af dig, og nu lytte af dig. Fordi det var dengang, jeg kunne det. Jeg kommer jo fra en lille London. Det var jo sådan, det var han før i tiden, og der bor jeg jo i en sted, der hedder Skjern. Det er lige mellem Tarm og Lem, hvor du kommer der, så var jeg jo lampen tændt derude i over et højgård. Og så tændte jeg, hvor du bare kunne bruge noget ny fjærelse. Det er noget ny forlystelse. Man ved om du nogensinde var en forlystelse, og det er ligesom sådan en cirkus, og ja, det er en cirkus, og du var en tivoli, og du ved sådan ligesom, at der var, om du har hørt nogle af de her daller af mig, eller noget den nye, og så kommer der jo, du ved, sådan noget med, at man kommer en stor karusel, og der står højkant, og altså sådan en vertikal karusel, og hvor du kommer, så drejer man rundt, og jamen, det er jo lige meget, det er heller ikke det, vi kommer for at snakke om, og nej, så du ved, så ude i Tom Lim, og jo, det var faktisk en boys market derude engang, og det er jo lige meget, det er heller ikke det, vi kommer for at snakke om, og nej, så kom vi så derud, og så bliver... Fuck, jeg kan snakke ørerne end du, mand. Ja, det er manden, der får ord. Ja, er vi på den rigtige vej? Ja, du er den rigtige vej, Ted. Ja, hvad sagde du? Ja, jeg kan nemt høre dig. Møs med dig. Hvem er du? Man fortæller, hvad man løser Israel i Palæstina-konflikten. True. Manden, der får ord. Ja, det var det der med, nej, ved du hvad? Så skulle vi lige have en til høre af, og der har vi kæft. Ja. Så siger jeg, her er det. Så er du selv dem, der vil skrive her. Nej, en fri bil! Jo!
Vældig fin bil. Er det de biler, der er? Nej, to skum. Jeg har mødt en pige, som iskold. Iskold udenpå. Og så? Den sidste holder ned i bøv. Det er, den er ligesom den derovre. Jamen den er fin, så kan du ikke tage den? Og få med box, hans katter. Hvad så? Kom ud! Så, hvad kan du, hvad? Hvad kan du? Hvad med du? Hvad ved du? Du kommer bare. Au. Hey, skæg. Ja, au. Kæmpe skæg stille. Ja. Så ved de, når de vågner op, hvem der er det bestemme. Bare sådan der, bare pisse territoriet af. Ja, det er det. Jeg tænker bare, vi tager den der. Ram der, den er på kælder i det her, så. Okay. Sådan der. Så kommer du bare mod Toledo, ikke? Hvor Toledo? Hvad hvis man glider, og der er nogen, der gerne smager, man er på kælder. Jamen, det er også en ting på, det er bare, hvor du kom fra, for det er det. Jeg ruller vinder ned. Åh, okay, nu går det stærkt! Du går mod, ja. Hva, kan du ikke lige rulle vinder ned? Rulle det ned? Jamen, det er fordi, så kan du ikke høre mig ordentligt, kan du? Hvordan gør jeg kan ikke se, hvor du ruller det ned henne. Jamen, det er lige mod, så. Og kravler lige, når jeg vinder her. Se jeg lige herinde, det er for. Er du okay med lungeren? Ja, jamen, det er noget ned af 10 cigarer om et dag, så. Ja, den tager sgu lidt på lungefunktionen. Jamen, det er jeg, når en ryge 20 og æg 10, så. 10, 20, 30, 40, 55. Mit er mig ikke hjælp med. Og til venstre, venstre. Den skøjter rundt, den bil her. Hvad er der? Efter ham. Nej, det er ikke 10. Vent 10. Jeg skal lige jo en vej her, der må være hjælp med i hans rum. Stil ikke smidt af på dig, True. Ja, 10. Hvor var du kom fra? Det er jo noget med, at du var derovre, for den der, hvor var det, Texas? Ja, jeg er fra Texas, yes. Hvor er hen, det Dallas, eller San Antonio? Det er sådan en lille countryside by. Nej, så du er lige fra den der hus, vi har et problem med. Jeg er fra trofæklub, eh? Fra trofæklub? Ja, trofæklubben, yes. Ja, det er fordi, du har været en sammen, og så en bedre frøken, der er der lige her. Ja, du ved det der. Nej, okay. Du kører for lund. Du kører for lund. Ja, for lund. Det er lige herinde, der. Lige når dunkstationen er øk. Nej, du skal ikke køre herinde. Nej. Ringer lige hjem. Lige, det er sådan en lægebøsse. Prøv at køre ind i klub lige. Lige her til venstre. Klub? Ja, er I henne i klub? Ja? Er I henne i klub? Nej, jeg spørger, om I er henne i klub. Ja, vi kommer lige der, og så kan du lige give en bajer op i bar. Vi skal godt nok lige hen. Du må helst lige begynde at slå dem der her, inden det kan godt være, at de lige tager og giver dig nat. Hvor er det henne? Lige til høver. Til høver her. Til høver, ja. Hvor er det for en klub? Jamen, det er sådan noget. Det er for folk, der godt kan lide læger og motorcykler. Ah, selvfølgelig. Goddag. Goddag, mit navn er Ted. Så er det dig at hjælpe på et tidspunkt, mand? Det kan godt ske. Vi skulle op i bar. Jeg har sgu tit, hvor han hørte engang Morten, han var præsident. Jamen, jeg tænker lidt, at vi vil gerne have en kold bar, ikke? Jo, fan. Fan med! Jeg skal have 10! Fan med, ja. Jeg tager 10! Hvordan sidder man? Sådan der, mand. Skal jeg bare lægge ham bare lige herop? Skal jeg tage den? Tak før! Sådan, mand. Tog du begge? Svend. Nej. Ja, jamen hvad så? Fordi jeg står lidt i den situation, men jeg har fodlænge på. Har du fodlænge på? Ja. Det er det dumt. Må du bare få den af. Jamen, jeg fik fodlænge på våbensydelse og for noget, som jeg ikke engang har gjort. Nej, ved du hvorfor du fik fodlænge på? Jamen, det er fordi jeg havde gidsel, og så var jeg inde i juvelbutikken. For at lave en gidseltræning, for at få nogle nemme penge. Hvad? Det er derfor, du har en fodlænge på. Nej, det vil jeg også gerne kende. Men så står det og siger til mig, at jeg vil lave juvelbutikrøveri og dit og datten, og det var ikke var planen. Og vi havde ikke nogen juveler på os, de havde ikke noget svar på det, men de valgte at sigte os for det alligevel. Sagde du, at de har set jer for at have begået en juvel? Ja, hvilket vi ikke havde. Vi var oppe ved juvelbutikken, inde i juvelbutikken, men vi havde ikke taget nogen juveler. Og så vælger de at sigte os for den også.
og det synes jeg ikke er legit nok. Så det synes jeg ikke, de kan, så derfor vil jeg tage fulling på og hoppe med retten. Så derfor vil jeg høre dig, om du har lyst til at være min advokat og lige forsvare mig. Jamen selvfølgelig har det det, selvfølgelig har det. Men som de juridiske rådgiver, så vil jeg røde dig til at sige ja tak til en plea bargain. Fordi at bare det, at omstændigheden, de gør, at du har stavn derinde, det gør, at du kan godt blive sigtet for, at du kan blive dømt for. Ja, men jeg vil ikke blive dum for at give vildt partikrøveri, når det ikke er mig. Jo, det er ligesom, hvis du står inde i en bank, og du har røvet en bank, men du har nogle penge over dig. Men vi kan godt tage den her i en retssag, fordi at I begik en røveri, gør I? Det var jo vildt partikrøveri. Ja, men det jeg spørger om, det var, begyndte I at trykke det EDB-værk der, og begyndte I at hakke noget glas i stykker og sådan noget? Nej, det gjorde vi ikke. Det er noget, I er. Nope. Nu skal du ikke begynde at lyve for Malte, der bliver søj her, det bliver jo den dag af mig. Men du tager med at drink. Det er jeg, jo. I har ikke den hakket mig, og I har ikke, altså I har hakket det, I har begyndt at hakke. Vi har ikke smadret nogen glas, vi har ikke rørt nogen juveler eller noget som helst, vi stod bare den. Det var det, vi gjorde. Hvad er du her? Jeg hedder Brian Angelo. Ja, og det du sagde, det er, at du vil gerne indrømme det andet, men du vil ikke indrømme, at I har begavn en juvelteori. Super. Den tager vi en retssag, den skal vi nok vinde. Det får I straf for, det garanterer jeg. Jeg er ikke få min ud endnu. Jo, du skal bare lige som en drink. Du tog begge øl. Nej, jeg tog ikke begge, der står lige foran og snart er der. Kommer der bare en kaffe? Ja, det er en kaffe punch. Er jeg godt med en kaffe punch? Nej, jeg har en øl. Så skal du tage en øl. En drink. Skal jeg have en ekstra bajer, eller? Jamen, jeg har ikke fået nogen bajer. Tæt, han kan finde ud af at drikke en øl. Står lige der og klar til at tage sig til, mand. Jamen, han kan finde ud af at drikke en øl. Hvordan? Jeg fik man bajer. Men inden vi begynder sådan, inden er det går den her bier, jeg skal nok sige til de andre, jeg skal nok respondere dig. Så skal jeg lige være en ting, der er helt hun, og vi skal lige sætte ned og have en samtale om, hvordan det er, man er ærlig over for hinanden. Jeg håber lige, at jeg skal lige snakke med. Fordi jeg er sådan set bedøvende ligeglad med, om du har gjort, eller hvad jeg har gjort. Tæt, nu hører du af, tæt. Ja, hvad så? Tæt, det her er tæt. Det er jo selvfølgelig under 4 øjne. Ja, 6 øjne. Ja, ja, men du er... du ved selvfølgelig ikke skiden, det her, vel? Ja, drikker bare min øl og lad det dø øre, vent til.